penge er bygget op på tillid til staten og bankerne. Og det kan misbruges af staten og bankerne. I et land som Danmark, hvor der hersker en meget høj grad af tillid til staten, bankerne og systemer generelt, kan denne tillid misbruges og ødelægges. Nogle vil måske sige, jamen vi har jo offentlige instanser, som skal overvåge og kontrollere, at det går retfærdigt for sig. Instanser, som skal håndhæve borgernes rettigheder. De, som har prøvet at bruge systemet, vil have opdaget, hvor tungt det fungerer. At de offentlige instanser mest af alt tilgodeser sine egne interesser. Når der kommer mange af den slags sager frem, hvor systemet ikke lever op til, hvad folk tror, de har af sikkerhed, så vil tilliden langsomt forsvinde. I lande, hvor folk er vant til at leve med diktatur eller kommunisme, har man ikke denne naive tillid til staten og bankerne. De forholder sig mere skeptiske. En nær ven besøgte engang Cuba, og der havde hun spurgt. En cubaner, hvilken bank han brugte. Jeg bruger selvfølgelig ikke en bank. Bankerne skal ikke have mine penge. Det er mine penge. Der har været en del tilfælde, hvor enkeltpersoner, som har meninger, som ikke stemmer overens med den politisk korrekthed, som hersker i samfundet lige nu, har fået lukket deres muligheder for at ytre sig og tjene penge via elektroniske medier. Det vil sige, hvis vi ikke har de rette meninger, så kan staten og bankerne, deres håndlangere, lukke vores adgang til indtjening. Så hvordan kan man sikre sig, at man kan få sine penge tilbage fra banken, når man har lånt dem til dem? Det kan man ikke. Bankerne og staten er mere interesseret i deres egne økonomiske interesser og mulighed for indtjening end folket. Folket er bare malkekvæg. Men uden malkekvæg er der ikke nogen mælk. Da vi stemte imod euro, var det ved en folkeafstemning. Hvornår skal vi stemme om, hvorvidt vi ønsker cryptocurrency, digitale internationale penge, og derved afgive vores over 1000 år gamle national møntfod? Cryptocurrency, digital valuta. Hvordan er vores fornemmelse for pengene, når de blot er et tal på en skærm? Hvordan er børnenes fornemmelse? Hvordan vil deres fremtid tegne sig, når de ingen fornemmelse for pengene har? Vil de falde i fælder som kviklån og internetsvindel? Alle disse spørgsmål kan besvares med et ord. Nej. Eller jo, til sidst. Nej, de vil ikke have en fornemmelse for pengene. Det ser vi allerede nu. Når man ignorerer millionsvindel, men angriber sort arbejde. Hvilken af de to behøver staten flest penge? Hvad er størst? 1.000 sorte kroner eller 12,7 milliarder? Milliarder! Det er den største svindel i Danmarks historie. Men gør vi noget ved det? Nej, vi er nødt til at få fornemmelsen for vores penge tilbage! Yeah.